Frontdesk ressourcestyring er kernen i planlægningen af borgernes aftaler med servicecentret. Lederen planlægger, hvilke ressourcer, der skal udstilles i en kalender. Disse ressourcer er nu til rådighed for borgerne, når de bestiller tid til en service. En ressource er i de fleste tilfælde en medarbejder, men det kan også være et mødelokale, en delebil eller andre ting, der giver mening at booke via en kalender. De servicetyper, der kan bookes, har defineret, hvor lang tid de tager, og om de stiller særlige krav til kompetencer hos medarbejderen. Lad os kigge på et simpelt eksempel for et mindre servicecenter. På en given dag er der udstillet tre ressourcer, der repræsenterer tre medarbejdere. Vi har en studentermedhjælper eller vikar med hurtig oplæring i en bestemt type opgave, i dette tilfælde pas. Vi har en generalist med bred viden og erfaring. Og så har vi en specialist, som kan varetage alle generelle opgaver samt specialopgaver, der kræver særlig uddannelse. For eksempel ombytning af udenlandske kørekort. Efterhånden som tider bliver booket, sørger systemet for, at hver medarbejdergruppe kun får tildelt opgaver, som de har kompetencer til. Samtidig bliver specialister prioriteret til specialopgaver, og deres tid bliver også udnyttet, når der ikke er behov for specialkompetencer. Ressourcer kan have forskellig effektivitet. En ny medarbejder kan for eksempel have en effektivitet på 50%, og således afsættes der dobbelt så meget tid til opgaverne. Frontdesk har en række innovative funktioner, der sikrer, at puslespillet altid går op. Først når borgeren er visiteret, bestemmes bookingens varighed, og Frontdesk udstiller en række tider for borgeren. Disse tider lægges direkte op af eksisterende bookinger, så spiltid minimeres. Alligevel kan små huller opstå, når kalenderen bliver fyldt op. FrontDesk udnytter disse ressourcer ved at tillade et angivet overlap. Det er muligt at få udført flere services på en enkelt tidsbestilling. For eksempel kan en hel familie få lavet pas på en enkelt tid. Systemet skældner mellem generiske og specifikke ressourcer. Når borgeren bestiller tid til en service, der kan varetages af flere forskellige medarbejdere, f.eks. For afhentning af pas, Udstilles tider for de medarbejdere, der kan udføre denne type opgave. Hvis der skal bookes en tid hos en specifik person, f.eks. en personlig sagsbehandler, udstilles kun relevante tider. Dette gør systemet velegnet til også at booke mødelokaler, delebil eller baner i en svømmehal. FrontDesk, det intelligente kø- og aftalesystem.